Herover skal vi altså have afsluttet vores lapning. Det er jo rart her om sommeren, hvis man nu punkterer midt ude i skoven eller ude på en landevej. Lige at kunne lappe sin cykel selv, og så er det også godt at kunne spare nogle penge. Luna, hvor langt er vi kommet herover? Hvad har du lært indtil videre? Bare tættere på. Jamen, vi har taget slangen ned med den her. Og så har vi slæbet med sådan en lille sliber, sådan, for at sådan lim kan hænge bedre fast. Og så er vi at putte lim på det, og så skal vi ellers bare have sådan en lille lap på, og så skal den bare sidde i et minut, og så bliver den sat ind igen, og så er den færdig. Prøv at du kan simpelthen lære andre at lappe cykler nu. Ja. Det lyder sådan, hvordan fandt du ud af, at der var hul i, og ikke bare en slange, der skulle skiftes? Fordi det fik vi jo forklaret før. Ja, det var faktisk lidt svært, fordi det var et meget lille hul. Okay. Men det var, noget med at mærke med kinden, sådan med hovedet, eller med fingrene kan man også sådan tage lige så langsomt her. Okay. Og så mærke, at der er en lille... Ellers så kan man putte det ned i vandet. Vi har noget vand her til at... Og så kan man se, at der er et hul i, fordi at der kommer bobler op, jo, når man puster den op, og så lægger den ned i. Det lyder sådan okay simpelt. Helt seriøst, når du går hjemmefra, vil du så gøre det selv? Ja. Det gør du? Det gør jeg. Det gør jeg. Du kan jo holde øje med det. Det er din veninde. Du fandt ud af, Luna, eller hvad hedder det? Du fandt ud af, at hvad? Min slange, den skulle skiftes. Så jeg har sat en ny slange i her, og jeg skal til at sætte hjulet på igen. Jeg har taget hele hjulet af, og så skal det sættes på og pumpes. Så slangen skulle skiftes, så der kommer en ny slange i her. Du har simpelthen både fjernet den gamle og proppet en ny slange i, og yes. nu vil vi gerne lige se dig proppe hjul på. Er det nemt? Ja, ikke helt. Kræver lige nogle kræfter. Har du gjort det på de knap 20 minutter, mens vi var væk? Ja, det kan man godt gøre. Det kan man godt. Har du gjort det? Eller har du fået hjælp? Jeg har fået hjælp. Jeg har fået hjælp med nogle gode mænd her. Så jeg tror, hun ville kunne gøre det selv. Ja, det er ret overvist, om jeg så, at han har selv flået dækket på lige før. Skal pumpes? Skete det igen. Yes. Prøv at pumpe. Den låner du. Vil jeg låne pumpen? Det kan du i hvert fald. Nu er der rift om pumpen, så kan jeg lige spørge dig, mens Daniel. Skal man ud og investere en masse værktøj så, hvis man gerne vil sælge det? Det skal man overhovedet ikke. Man kan købe sådan nogle helt simple dækjern, de her gule, som der blev refereret til før. Helt simple dækjern, det koster omkring 30 kroner. Og det samme med sådan et lille lappegrej her, en lille lappesæt, hvor du har det helt basale, som du skal bruge, netop lim og de her små lapper og lidt sandpapir. Okay. Så det er meget simpelthen 50-60 kroner. Og hvor ofte skal man, hvor mange gange kan tåle, eller hvad kan man sige, skal man blive ved med at finde sig, at en cykel skal lappes, før man ligesom skifter? Jamen altså, det er jo igen, som jeg sagde tidligere, så hvis du kan se, at din slange er begyndt at blive mør og træt af dage, og du kan se, at den giver sig ud i siderne, skift den i stedet for at stå og bækse med den, og du skal nok ikke putte en masse lapper rundt omkring på din cykel, okay. Så er der i hvert fald større chance for, at det bliver i hvert fald. Luna og Hanna, det ser ud som om, at I ikke vil længere vil spise af med, at I bare skal skifte slangen hver gang I får et hul, og det ser ud som om, I selv vil tage over her. Tak skal I have begge to, eller tillykke med, at I nu kan gøre det selv. Og så lad os over og se, om Tim Lyngvild har lovet at passe på mit snobrød, for det lovede han nemlig før. Ja, det er så mig, der har overtaget Abdels snobrød. Hvorfor hælder du mjød i bålet nu? Jamen det er fordi, at hvis man sidder, og så røgen kommer imod en, så skal man jo huske at ofre til bålets Gud, det virker.